Ja, så er vi kommet til et af de punkter, som vi ikke havde med i generalprøven. Og det var for at bevare spændingen mest muligt. Og fordi vi nu er kommet til det punkt i vores koncert, plejer selvfølgelig at være i nytårskoncerten, så jeg næsten kunne være julemand. Nu er jeg et eller andet mand, som i hvert fald skal give 20.000 gode danske kroner ud til to velfortjente legatmodtagere. Igen i år har vi været så heldige, at Jubilæumsfonden Kolding har været med til at spæde penge til i Kolding Musikskoles jubilæumsfond, sådan at vi igen kan uddele to legatportioner af 10.000 kroner hver, sådan som det har været en tradition de sidste 6 år. Lærerne på Musikskolen og MGK har indstillet eleverne, som har gjort sig særligt fortjent til at modtage en skilling. Og Musikskolens ledelse har så udgjort den endelige dommerkomité. Kriterierne for udvælgelsen er blandt andet talent og arbejdsomhed og flid, samt ikke mindst sociale evner, som er så vigtigt for sammenholdet på Musikskolen. De to legatmodtagere, som vi har fundet frem, bonger til fulde ud på alle kriterierne. Lærernes indstillinger fortæller om en enorm arbejdsindsats, karakter og vilje. De kæmper for musikken og vil noget med den. De er vedholdende med øvningen og har udviklet sig enormt. De har et super højt niveau, hvilket også for begges vedkommende har afspejlet sig i de nærmere overstående optagelsesprøver til Musikkonservatoriet. Begge er socialt udadvendte og har været stærkt medvirkende til, at vi har et super godt socialt sammenhold på MGK og Musikskolen. Så et kæmpe tillykke til de to legatmodtagere, som er... Antonia Marsits og Sebastian Thunbo Petersen. Vil I komme herop? Ja, så får I ikke mere for den 25 euro. Eller 10.000, eller hvad det nu bare.